så er vi i gang. 75 kunsthåndværkere er ind over kunsthåndværk- og designmarkedet her i Ringkøbing, i Latinakvarteret i Ringkøbing. Som I kan se, så stemningen, den er jo allerede helt i top, og vi er kun lige startet. Vi glæder os rigtig meget til at byde velkommen her i vores gade hver mandag frem til til og med uge 34. Mellem kl. 10 og kl. 17.30 er vi her. Yeah, I'm going to play with you.